Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag er det en lidt anderledes video, fordi at det er bare sådan, bare sådan en lille snakkevideo, fordi nu jeg bare lige sidder heroppe på min værelse. Se, at der er noget, jeg har afledt hemmeligt siden i tirsdags, og det er torsdag i dag, i cirka to dage. Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal... sidste video, hvor I så mig, der sagde jeg det ikke, fordi der vidste jeg det ikke, nemlig. Men nu får I det at vide i den her video, så ved I det. I hvert fald i den her video. Så kan jeg, hvis I glemmer, hvad var det nu, hvad der nu var med hende, så kan jeg lige finde den her video igen. Men det, pointen er, eller, det jeg egentlig frem til at sige til jer, det er, at jeg er ordblind, og det ved jeg ikke, hvor lang tid jeg har været. Men der er sidste video, der vidste jeg det ikke. Sidste video, der kom op, der vidste jeg det ikke. At jeg var ordblind, og ja, det er noget, jeg fandt ud i først i tirsdags, nemlig. I gamle skole, de gjorde ikke noget ved det. Så ja, der kunne jeg ikke vide, om jeg var ordblind. Men det er jeg. Der er jo rød, gul og grøn. Jeg tror, jeg vil ligge enten i det gule eller grønne, men jeg ligger op i det røde. Så jeg ved ikke, hvad det betyder, men jeg tror, at det er sådan ekstremt meget eller sådan noget, tror jeg. Det ved jeg ikke. Men det har jeg ikke lige søgt på endnu. Men ja, det vil jeg bare lige sige, at jeg er ordblind. Og ja, det er derfor, at for nogle af de der lidt gamle videoer, eller i hvert fald mange af mine videoer, der lige er stavefejl i, det er derfor. Men ja, vi ses i næste video, eller hej hej.